Forud for byggeriet af Femerntunnelen graves der i den gamle havbund ved Rødbyhavn, og masser af ting fra oldtiden er dukket op. Men de seneste fund er alligevel i en helt særlig kategori. Men det er jo helt utroligt. Vi kommer ikke nærmere mennesker. Man har simpelthen fundet fodaftryk, og ikke bare et, men en hel række. Fra der, hvor I befinder jer, og mot mig, så har vi et 1,5-2 meter bredt parti med fotaftryk. Op til flere fra 2 forskellige individer, mindst, som bevæger sig mot mig. Og vi kan følge den rækken videre op. Det her er for eksempel en størrelse 42. Vi har hælden her baki. Det svinger ind, og så har du stortåen her fremme. Og det små fot. Så her er en højre fot. Fodaftrykkene menes at være blevet sat af stenalderfiskere lige op til en kraftig storm. De har desperat forsøgt at redde de fiskegærer, som arkæologerne også har fundet flere af præcis samme sted. Så er stormen kommet, og både fiskegærer og fodspor er blevet dækket over af et nyt lag havbund. Så vi får et situationsbillede om en liten katastrofe i ældre stenalder. Vi får ny viden til den, vi havde i forvejen. Og så synes jeg simpelthen, det at man kan gå i fodsporene på fiskerne, det er altså en ganske speciel oplevelse.